finansiering til projektet. Ja, foreningen, der hedder Kultur og Arv, har længe kæmpet mod slotsprojektet i Nyborg. I hvert fald i den udformning, som planerne har lige nu. Jeg spurgte tidligere i dag formanden, han hedder Frederik Simsen, om det er en sejr, at AP Møllerfonden nu trækker støtten. Altså, det er vigtigt at sige, at det handler ikke om sejre eller nederlag i den her sag. Det handler om at sikre et projekt, der tilgodeser kulturarven bedst muligt, og som ikke beskadiger det helt enestående fortidsminde, som Nyborg Slot er. Så nej, det er ikke en sejr, men vi synes, det er en fornuftig beslutning, og vi har undret os over, at AP Møller ikke er nået til den noget før. Det her er ikke et AP Møller-projekt. Hvorfor er det så vigtigt for hvad kan man sige, jeres modstand mod de her slotsplaner, at fonden ikke umiddelbart vil være med mere? Jamen, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at AP Møllers engagement i den her sag har blåstemplet projektet et langt øh, stykke hen ad vejen, og at mange vigtige fagstemmer øh, ikke er kommet til ord, fordi man har tænkt, at alt var i orden, når AP Møller var med. Og undervejs har det jo stået klart, at projektet ikke kan gennemføres på den nænsomme måde, som man oprindeligt havde lovet, hvor intet ville blive beskadiget. Og det er gået op for, øh, det er gået op for en lang række mennesker, og det er sandsynligvis også det, der er gået op for fonden nu. Kan du ikke omvendt frygte, at det her måske kan sætte skub i en hurtigere løsning, hvor det her slotsprojekt også sådan politisk måske bliver hastet hurtigere igennem, for eksempel med en anlægslov, som nogle politikere jo nævner? Altså jeg vil sige, vi har været i gang i fire år nu, og hvis vi skulle have frygtet noget, hver gang nogen sagde, i løbet var kørt, øh, så havde vi ikke siddet her i dag. Øh, man kan altid gisne, men øh, i hvert fald på nuværende tidspunkt, hvor EP er udtrådt, og deres fulde 108 millioner kroner ikke bliver projektet til del, altså så er man jo i hvert fald øh, ikke på et sted, hvor man længere kan henvise til, at projektet nyder bred opbakning og er fuldt finansieret. Tænker du, at projektet nu er dødt? Jeg tænker ikke, projektet nu er dødt, og jeg håber ikke, at projektet er dødt. Det er jo vigtigt at pointere, at vi er jo ikke imod renoveringen af Nyborg Slot. Vi synes, det er alt ære og heder værd, at man har renoveret øh, den bestående fløj, kongefløjen. Og det har E.P. Møller jo også været øh, en vigtig faktor i at få gjort. Ligesom E.P. Møller har støttet en lang række øh, meget vigtige projekter i de 70 år, for den har eksisteret, og som både har gavnet almenvældet, og som danskerne skylder E.P. Møller tak for Nyborg Slot-projektet, i den aktuelle udformning var ikke blevet et projekt vi havde skyldt nogen tak for. Hvad er det? Der er galt med det projekt, som du ser det, er det man har øh, i støbeskeen lige nu. Jamen altså man har jo truffet konklusionen øh, inden man har lavet analysen, så at sige. Man har stået med et slot som øh, man var ærgerlig over øh, at få i Danmark kendte til, og så stod man med en bygning som trængte til at blive renoveret. Og så for at få pengene til renoveringen, så har man tænkt i et megaprojekt, en, en oplevelsesøkonomisk sværvægter, har man troet, man skulle lave. Og det kan man sagtens lave i Nyborg. Problemet er bare, at man har draget den øh, forhastede beslutning, at et formidlingscenter, reelt set et betonbyggeri på 2.000 kvadratmeter med støbt kælder, industrikøkken og 12 toiletter og personaleomklædningsrum, at det skulle ligge lige midt i hovedattraktionen, altså oven i et af de mest vigtige kulturhistoriske øh, fortidsminder, som vi har i Danmark. Det synes vi er en kolossal fejl. Ja, der er som sagt politisk uenighed om, hvorvidt en anlægslov eller en ny museumslov er vejen frem, hvis det her projekt altså skal gennemføres. Men hvad er forskellen egentlig, og hvilken løsning vil give det hurtigste resultat? Det kan du læse mere om på vores hjemmeside.